Man skal huske at leve i nuet. Men man skal også huske, at nogle af de valg, vi træffer, har konsekvenser langt ud i fremtiden. Sådan er det i livet, og sådan er det også i politik. Jeg vil sikre et samfund, hvor der stadig er råd til tryghed og velfærd, den dag du er et andet sted i dit liv.